Nu har Mille jo arbejdet med de her seks basale øvelser, men en af de udfordringer, som Mille har, det er faktisk menneskemad. Og Mille, hun bor et sted, hvor at, de bor tæt på noget fast food. Der er tit en halv burger eller en fransk hotdog i grøftekanten, og det er altså en rimelig stor udfordring. I hjemmet kan det faktisk også være en udfordring, når de skal spise, så det tit det er, at der kan ske ting, uheldige ting omkring Mille. Særligt når der er gæster, hvor Mille jo før har bidt gæster. Og det er altså typisk, når der kommer menneskemad på bordet. Så nu laver vi en lille serie, hvor vi viser jer, hvordan kan vi egentlig arbejde med at bruge de seks basale øvelser til at løse den her udfordring med med menneskemad. Sådan så Mille hun egentlig kan lade det være, når hun ser det på turen. Så det vil jeg prøve at vise jer her. Så se med.